What? Sammen. Det er den mandiel her. Og velkommen tilbage til endnu et afsnit Ark. Det er rigtigt. I dag skal vi spille Ark. Men det bliver ikke noget normalt afsnit, tror jeg ikke. Fordi der er kommet en ny patch til Ark. Og det er en Halloween patch. Jeg har set en video for det, og det ser fuldstændig sindssygt ud. Så jeg synes bare, vi skal gå uden for at kigge en gang, om der er sket nogle ændringer. Jeg har set, at det er noget med, at dagene de bliver kortere. Så er det noget med, at nogle af dinosaurerne, de er rene skeletter, når de render rundt. Der skulle være en dodo rex. Der skulle være nogle zombie dodoer, og jeg ved ikke hvad. Udenbart kan jeg ikke se nogen ændringer herinde. Det er måske ikke sådan, at det henvender sig til allerede tæmmede dinosaurer. Det kan godt være, at det ikke gør det. Men jeg tænker, at vi lige hurtigt... Okay, sorry, men jeg bliver simpelthen nødt til... Kan I se det der? Det var en hvid female rex. Okay, jeg troede det var et skelet. Det kan godt være det kun er om natten, jeg ved det ikke. Vi finder ud af det. Men i hvert fald så glæder jeg mig meget til at teste og finde ud af hvordan det virker. Jeg vil lige samle nogle ressourcer, få lidt mad med, inden vi går ud og flyver en tur og kigger lidt rundt for at se om der er sket nogle ændringer. Okay, det er begyndt at blive mørkt nu. Jeg har samlet lidt materialer. Og så tænker jeg, at vi tager en tur på Piper og flyver lidt ud og kigger. Eventuelt kan vi flyve over mod vores vanddinosaurer, og vi tænker, at det er et godt stræk at flyve for at se, om der er sket nogle ændringer. De eneste ændringer, jeg kan se lige nu, som jeg ved er fra den nye patch, det er træer. Der er kommet røde træer. Dem har jeg i hvert fald aldrig lagt mærke til før. De sagde, at der var sådan nogle blood red trees. Jeg kan se, det træ der lige frem, det er meget rødt. Meget rødt. Men jeg synes bare, vi skal gå lidt rundt og kigge. Udenbart kan jeg ikke se nogen ændringer til mine dinosaurer. Det kan også være, det på bestemte tidspunkter. Det ændrer sig. Men jeg kan godt se, at månen den er blodrød. Det er en af tingene, at den skulle være sådan blood red. Så jeg glæder mig rigtig, rigtig. Jeg glæder mig som et lille barn til at finde ud af, hvor de nye ting er henne og så videre. Det skulle være for den 28. oktober, og i dag, hvor jeg er op til, har vi den 29. Og jeg har opdateret min server og min klient til det. Så jeg glæder mig meget til at finde ud af, hvordan der blev. Lad os prøve at se her. Der er en helt normal Karno der. Jeg håber meget på, at vi kan komme til at se nogle af de nye ting. Det vil altså gøre det hele lidt sjovere, synes jeg. Skal vi lige prøve at kigge på månen en gang? Ja, den er god nok. Den er altså rød. Den er rød. Men vi tager en stille og rolig flyvetur over mod vandstedet. Og så kan det være, at vi rent faktisk ser nogle af de her ændringer. Det kan være, at vi skal flyve lidt lavere, bare for at se det. Grunden til, at vi gør det om natten, det er fordi, at jeg tænker, at Halloween, det har noget med nat at gøre. Og det kunne jo godt være, at vi så et eller andet, der havde med Halloween at gøre noget. Et eller andet de der dodoer eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Det kan også være, at det er et bestemt sted, at vi skal kigge efter det. Det ved man jo aldrig. Det kan sagtens ske, at det er det. Hvad i alverden er det her? Jeg fløj lige forbi. Okay, vi går ned og kigger. Dem her kan vi blive lige nødt til at tage ud. Fjerne de her små dinoer. Men vi skal kigge på det der lyser. Det ser ud som om det er sådan nogle små scarecrows. Altså fugleskramsler. Det bliver altså lige nødt til at tage et kig på. Godt nok væk med jer små. Okay, gør vi altså sådan her. Sådan, kom her. Der er åbenbart mange af dem. Sådan, kom her. Tag et stykke med spyd. Sådan, fint. Og så skal vi bare lige have, at fuglen følger mig. Du skal ikke gå væk, fugl. Ja, kom her. Godt. Ut. Fint. Sæt dig ned der. Der har vi en helt normal dodo der. Lad os lige prøve at gå og kigge på de her ting. Var der noget, der angreb noget der? Det ved jeg ikke. Prøv at se. Wow, scarecrows. Det er scarecrows. Hvor er det cool. Og hvad er det her? Og det er en død dinosaur. En død raptor. Okay. Men lad os lige prøve at kigge på dem. Wow. Jeg ville ønske, at jeg kunne tage sådan en der. Det er altså rigtig cool det her. Wow. Det er jo helt sikkert Halloween det her.
Nice, nice, nice. Hov, kan jeg ikke reparere min fakkel her? Det skal vi da have kunne reparere. Vi skal have noget sten, så. Er der noget sten i nærheden her? Jeg tror, der er en sten herovre. Hvad er det der? Kan I se? Prøv lige. Nu er vi lige nødt til at have vildt til at have noget sten. Prøv at se her. Det lyser jo. Nej, nej. Nu kommer der sagde bossen. Vi. Det var ikke dig, vi skulle kæmpe mod. Ja. Grunden til, at dinosaurerne kommer op igen, det er simpelthen fordi, at jeg har fået en ny harddisk. Sådan en SSD. Og det gør jo, at Ark er installeret forfra, og nogle gange kan den ikke helt finde ud af, at jeg har spillet det før. Og det kan den altså ikke lige nu. Men lad os lige prøve at kigge en gang her. Hvor er det cool, gravstene, og der er tog. Hvor er det vildt. Damn. Udviklerne Ark, de giver den fuld gas, skal jeg lige hilse at sige. Hold da op, hvor er det cool. Ej, og nu er flere af de der. Væk med jer. Væk med jer. Jeg er i gang med at udforske jo. Wow. Det må man altså give dem. Det er meget imponerende, hvad de gør i det her spil. Hold da op. Wow. Sådan små ting her, det gør altså, at spillet bliver lige det federe at spille. Det synes jeg i hvert fald. Der er også noget herovre. Bliver nok næsten nødt til at tage fuglen med. Tage piper med. Kom her, piper. Følg efter mig. Vi skal over og kigge herovre. Der er også noget lys herovre nemlig. Vi er nødt til at finde ud af, hvad det er for noget. Nå ja, og inden I går helt i selvsving. Jeg skal nok huske at navngive den nye dino fra sidst. Jeg har fundet et navn, så det skal vi nok give den. Men lige nu synes jeg altså, at vi skal kigge på det her. Fordi det er altså rimelig spændende. Synes jeg. Men det kunne godt være, at det var, hvad der var at se lige her. Jeg vil flyve lidt videre og se, om jeg kan finde noget videre spændende. Der er eventuelt noget lys derovre, jeg lige kan flyve over til. Og se, om det er noget, der er værd at kigge på. Okay, jeg er over ved min vandbase. Jeg har ikke været derovre endnu, men så jeg lige, der var også kommet fugleskramser herover. Det er altså rimelig cool. De er gået all in her i Ark med det. Det er voldsomt fedt. Det er voldsomt fedt. Her har vi en lille dodo. Lad os prøve at se. Er der mere her? Altså, der er de her små lysende fugleskramser lidt over det hele. Og jeg er virkelig imponeret over, hvor mange der er indtil videre. Jeg har set ret mange på vej herned til vandbasen. Og de er sådan rimelig tydelige, når man flyver her i mørket. Det må man give Ark-udviklerne. Det er rimelig cool. Lad os prøve at se her. I sidste afsnit, der var nogen, der skrev, at jeg havde overset Harald. Haralds bedstand. Men det synes jeg nu altså ikke, jeg havde. Så nu er vi kommet tilbage for at kigge og se, om han rent faktisk er her. What? Den der har aldrig nogensinde været der før. En storage box. Jeg har altså ikke placeret nogen storage box her, og det er helt 100. Jeg kan godt huske sidste afsnit, der snakkede jeg lidt om, at jeg følte ikke rigtig, at jeg var alene på serveren, fordi nogle gange så skete der lidt mærkelige ting herinde. Det her blandt andet noget af det, jeg snakker om. Jeg har aldrig nogensinde placeret den her. Og det ved jeg med 100% sikkerhed, fordi at det eneste opbevaring, jeg har haft herovre, det har været... Det er den der. Så jeg er ret overrasket over at se den her. Lad os lige prøve at se, om der er noget i den. Der er ikke noget i den. Nej, men... I kan altså være helt 100 på, det er ikke mig, der har placeret den der. Lad os prøve at se. Dødsdinoen er stadig derude. Og vi har flipper herover. What? Vi ved, hvem du er. Her hviler Haralds bistand den anden. What the fuck? Jeg undskyld, jeg banner. Men hvad? Først et opbevaringsskab, og nu et skilt her, og en gravsten. Det vil sige, der er altså rent faktisk nogen herinde, som har slået Harald ihjel. Åbenbart. What? Vi ved, hvem du er. Ja, det er da ikke så svært at finde ud af, hvem jeg er. Jeg har, så det er mig, der har serveren. Men hvem er det, der render rundt herinde? Det ved jeg altså ikke. What? Okay, ja, min intuition, den var sådan lidt rigtig. Der er altså nogen, der render rundt herinde på serveren. Så ja. den er ikke helt gal. What? Hold da op. Ja. Vi må se, hvordan tingene udvikler sig. Der er ikke andet for. Hold da op, den er blodrød, den der. Wow.
Nå, vi må se ad, hvad der sker. Der er ikke andet for. På andre omstændigheder, så vil jeg lige hurtigt tjekke internettet og se, om der er nogle specielle seværdigheder inde i den nye patch, som vi bør tjekke ud. Så det må vi prøve. Jeg er tilbage i basen. Jeg har fået læst en lille bit smule mere om det her Halloween-event, og det korte eller lange er, at der er dinosaurer, der er fuldstændig kødløse, altså der ligner skeletter, men det er kun alfaer, der er det. Det vil sige, at på et eller andet tidspunkt håber jeg meget på, at jeg kommer til at se en alfa, mens det her event er her. Det kunne være ret cool, synes jeg. Og den her Dodorex, det er noget med, at den skulle være sindssygt stærk. Den skulle være så stærk, at man skal være sindssygt mange for at dræbe den, åbenbart. Og så er det noget med, at man er ikke i tvivl om, når den er spawnet, fordi så kommer der en eller anden besked i chatten. Men når det bliver nat, så vil vi prøve at finde et sted med de her gravsteder og finde nogle dodoer. Så se, om vi kan fremprovokere den ved at måske slå lidt på nogle dodoer eller dræbe nogen. Prøve at gøre et eller andet for at se, om vi kan få den til at komme frem. Jeg ved ikke, om det hjælper, men vi kan da i hvert fald prøve. Og jeg har bemærket mig, at der rent faktisk ligger nogle gravsten lige deroppe på toppen, så der kunne vi jo passe den, prøve at se, om der skete noget deroppe. Jeg ved det som sagt ikke. Men det, jeg tænker mig lige nu, inden vi navngiver den nye dinosaurus, det er, at vi skal lege lidt med at kunne farve dinosaurer. Eller bygninger, eller hvad det nu er. Er det noget med, man skal have en fyldt waterskin, man skal have noget at brænde, og så skal man have for eksempel nogle bær. Og det her, det skulle så give noget farve. Men vi skal selvfølgelig også have en, lad os se, pensel, er det sådan, man støver det? jeg ved ikke, hvad det hedder. Heldigvis kan vi sådan hurtigt, nej, den er lige der. Paintbrush, det er paintbrush, den hed. Det vil sige, at vi skal bruge noget træ for at lave en paintbrush. Det kan vi heldigvis hurtigt få. Jeg har noget ekstra træ inde i min ydmyge hybel her. Lad os prøve at se en gang. Vi tager noget af det her. Så burde vi kunne lave en paintbrush. Cool. Men jeg tænker, at vi måske laver nogle stykker, hvis vi vil have flere farver. Så er vi fri for at skifte farve på penslen. Så kan vi bare have flere forskellige pensler med flere forskellige farver. Lad os prøve at se her. Vi har en waterskin. Den skulle gerne være fyldt. Så har vi nogle bær. Så jeg mener, det er sådan her, du gør. Nu får vi at se. Det her burde i hvert fald blive lavet om til noget farve. Vi kan eventuelt prøve at tage nogle andre bær også og se, om det hjælper lidt. Jeg ved det som sagt ikke, men jeg mener, det er sådan her, man laver farve. Så vi får se, hvornår der sker noget. Der kunne måske godt gå lidt tid. Der blev lavet noget farve, okay. Det vil sige, at vi rent faktisk kan lave en paintbrush med noget rød farve på nu. Så hvis jeg tager den røde farve og putter på paintbrushen her, så burde vi kunne farve ting og sager. Der er en ting, som jeg rigtig godt kunne tænke mig, det er prøv at gøre Roxy lidt rød. Den her er selvfølgelig rød, men måske så sort og rød, ligesom. Der var på et tidspunkt, jeg mødte en Alpha Rex. Den så rigtig, rigtig cool ud. Den havde sorte og røde nuancer, og det var jeg helt tosset med. Jeg har ikke nogen narkobær på mig. Okay. Det er så nødt til at have, før vi kan lave det. Men eventuelt, vi kan prøve at bruge den her farve bare en lille smule på Roxy. Bare tror jeg måske også, jeg har nogle narkobær herovre på fru Pjuske. Det var det, jeg mente. Lad os lige prøve en gang. Det er noget med, at man bare gør sådan her på den. Ja, okay. Så kommer der paint. Så kan man tegne sådan her. Okay, erase painting. Ja. Okay, men kan vi ikke dreje den rundt måske? Nå, det er den her nok. Lad os prøve at se. Nej, det er hvor meget vi har af den. Okay. Load. Paint from this type. Okay. Ja. Okay, vi kan godt prøve bare at gøre sådan her. Og se, hvad der sker. Vi kan vel altid fjerne det igen. Men jeg synes godt nok, det er lidt mærkeligt det her. Det må jeg nok indrømme. Det virker lidt tosset, men jeg tror, hun kommer til at se ret sej ud. Faktisk. Men lad os da bare prøve. Problemet er bare, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg vender Roxy om her.
Indtil videre synes jeg, det ser meget cool ud, i hvert fald herinde. Om det så ser cool ud i virkeligheden, det ved jeg ikke. Lad os prøve safe paint. Painting name, red. Sådan. Det går den side, prøv at se. Nå, så skal man komme på den anden side bagefter. Wow, hun bliver sådan helt Ferrari-rød, prøv at se. Hvor er det cool, mand. Hvor er det cool. Lad os lige prøve at lave noget sort farve. Jeg kunne godt tænke mig at mixe med noget sort, faktisk. Det kunne man i hvert fald gøre. Det tænker jeg ikke er helt dumt. Jeg havde nemlig en idé om, at vi skulle farve den nye dinosaur til en farve, som jeg egentlig godt kan lide. Fordi den minder mig om det navn, vi skal give den. Men nu må vi se, om vi kan gøre det. Lad os prøve at se her. Det skal nok give mere mening, lige snart vi får navngivet den. I promise you that. Okay. Proxy brænder for at blive malet noget mere, og jeg har lagt nogle flere bærer derover. Jeg ved ikke, om man kun må have en derinde ad gangen, eller hvad man må. Wow, Ferrari-rød er virkelig cool. Jeg kan faktisk ret godt lide det. Vi kan lige prøve at se, om det her hjælper på den anden side. Lad os prøve at se. Næh, det var jo den side, jeg slog på før. Så kan man prøve den her. Det synes jeg måske... Det ved jeg så ikke helt, hvordan man gør. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at vende hende engang. Kan man ikke det? Det er da lidt dumt, hvis man ikke kan, synes jeg. Jeg kan zoome. Det er det, jeg kan lige nu. Okay. Hvis jeg nu prøver at gå ud en gang, og så prøver jeg at gå om på den anden side. Bare for at se. Nej, vi kommer hen til den samme side hele tiden. Det forstår jeg ikke så meget af. Kan man ikke? Men man skal da kunne vende dinosauren, ellers så giver det da ikke nogen. Nå, der står noget hernede. Control, erase, shift. Shift plus til at gøre den tykkere. Okay, så får man en tykkere farve på. Ja, men jeg vil egentlig bare gerne vende den rundt, faktisk. LMB to paint shift. Nå, okay. Det er, hvis man vil have fjernfarven igen. Det kunne de altså godt have skrevet, synes jeg. Det kunne de altså godt. Okay, jeg har fundet ud af det. Man skal holde kontrol ned og så bruge venstre museklik. Så kan man. Og hvis jeg holder shift ned, så kan jeg farve den hurtigere. Cool. Jeg tror, vi prøver først at gøre den helt rød. Og så skal vi have noget sort oveni, for at give det nogle farvenuancer, for at gøre den lidt mere cool, tænker jeg. Det tror jeg kan være meget sjovt. Jeg synes i hvert fald, at det bliver meget nice, det her. Rød skal bare red igen. Lad os prøve at se, så gør vi sådan der. Nej, vi smider ned på der, ikke? Og så kan vi farve videre, ja. Der er også sådan en, som man kan farve hurtigere, sådan en spraymaling ting. Den har jeg dog ikke brugt point på endnu. Men det kan godt være, at vi skal det. Jeg synes i hvert fald, at den her helt røde Roxy bliver ret cool. Det tror jeg, det gør i hvert fald. Vi finder ud af, om det bliver godt. Ellers så kan vi jo altid fjerne det igen. Vi kan også altid høre, hvad I synes derude. Det er jo også altid nice. Så prøv at se, nu farver lige hanen lidt her. Zoomer lidt ind. Lige i numsen her. Den skal lige være rød i numsen. Sådan. Lad os prøve at se. Okay, det er faktisk meget skægt det her. Jeg har godt set andre, som jeg ser spille Ark, gøre det her. Men jeg har aldrig sådan selv prøvet det før nu. Det er da meget cool egentlig. Godt, der. Jeg tænker, at det her op skal være sort. Ryggen skal være sort. Det der stykke der, det kunne være ret cool, hvis det var sort. Men lige nu farver det helt rødt. Bare for at være sikker på, at jeg ikke misser noget. Gør vi sådan her. Cool. Så bagefter, så må vi over og se, hvad vi har af farver. Om vi har lavet nogle farver. Det er ikke sikkert, at den laver farver, når der er flere forskellige bær derinde. Det kan godt være, at det ikke virker. Det må vi jo se på. Lad os prøve at se. Gør vi sådan her. Ja, vi skal lige op. Fronten skal vi i hvert fald farvet her. Det er helt sikkert, at Roxy skal farves herop. Men igen, vi skal selvfølgelig også have nogle sorte nuancer herop. Specielt ved ansigtet, der bliver det vigtigt, at vi får nogle af de sorte nuancer, fordi ellers så falder den her krigsmænding fuldstændig i jorden. Nå, vi har ikke mere farve. Okay, så gør vi sådan der. Bum. Der. Ja, og så gør vi lige sådan her. Ah, det kan godt være lidt svært, synes jeg, at ramme helt præcist. Men nu gør vi det bare. Lad os prøve at se. Der. Sådan. Roxy bliver cool. Det tror jeg bare, hun gør. Der. Bum. Der er lidt her, hvor vi godt kunne have noget mere rød, faktisk. Lige der.
Måske lige på hagen. Ja. Ud. Ja, hvordan ser det ud lige nu? Mangler det lidt hernede? Det kan godt være, der mangler lidt der måske. Eller også er det bare skyggerne. Bare skyggerne. Okay, lad os lige tage en runde her. Jeg tror umiddelbart, at hun er sådan ganske fin. Lad os prøve at sige safe paint og skrive red en gang igen. Red. Og så går vi ud en gang. Wow. Hun lyser bare rødt nu. Nu ligner det rent faktisk en alfa. Vi skal bare have nogle sorte nuancer på, så tror jeg, den bliver rigtig cool. Hun lyser. Hvordan hun lyser. Man er slet ikke i tvivl om, hvor hun er nu. Det er ret cool faktisk. Lad os ind med at få nogle flere farver. Det kunne være ret nice lige at give hende lidt flere. Give hende noget sort. Okay. Det er som om hun ikke kan finde ud af det. Det kan også være, at den her er tom. Det kan være, at den er tom. Lad os prøve at se. Vi løber ind. Okay. Pro tip. Lad være med at løbe ned vandet. Nu gør vi lige sådan her. Er der vand her? Der er det. Nu er den i hvert fald fyldt. Så giver vi lige den noget vand. Og mens den laver det, så tænker jeg, at vi lige tager Pipper ud og kigger lidt rundt og se, om vi kan finde den her Dodo Rex. Der er ikke nogen grund til at spille natten, nemlig. Lad os se der. Bum. Godt. Så får vi lavet noget sort farve mens, tror jeg. Så det skulle være ret cool. Ret cool. Jeg vil lige hurtigt gå rundt, mens natten er her. Lige udnytte den, og så se, om jeg kan finde noget, der er sådan lidt Halloween-agtigt. Det kunne nemlig være ret fedt. Hold da op! Det kom frem på skærmen. Kan I høre lyden? Der stod, at Dodo Rex var fremme. Jeg ved ikke, hvor Dodo Rex er lige nu. Men der stod rent faktisk på skærmen, at Dodo Rex kom. Og så kom der sådan en Halloween-lyd. Nu er det bare, hvor? Okay, nu kommer der, kommer der flyvedyr her. Der er en Dodo Rex et eller andet sted. Spørgsmålet er, om man kan finde frem til den på en eller anden måde. Okay, der er ser ud til måske at være kamp herover. Nej, det var der ikke. De bevægede sig bare. Man må næsten formode det i nærheden, ikke? Lad os prøve at flyve lidt rundt her. Der stod, at der var en Dodo Rex. Hvilket er virkelig cool. Vi kan prøve at flyve herop og se, om der skulle være sket noget. Vi kan eventuelt også lige prøve at tage mappet. Nej, mappet indikerer ikke noget. Lidt ærgerligt. Det var da jeg fløj hernede, så stod der, at Dodo Rex var kommet. Men jeg kan altså ikke se noget. Jeg kan se en kano herover. En kano, ja. Og ikke så meget andet. Ved I hvad, vi prøver at flyve herop af for at se, om den skulle gemme sig herop. Det må jo næsten være i nærheden, skulle man formode. Jeg ved ikke, om I nåede at se det på skærmen. Skyndte mig bare at trykke record, da jeg så det på skærmen. Jeg har sådan set ikke regnet med, at det kom frem på den måde, som det gjorde. Men i hvert fald, det kom frem på skærmen, og så var der en Halloween-lyd. Og så stod der bare, Dodo Rex has appeared. Så rimelig cool, rimelig cool, må jeg sige. Nej, ikke her, nej. Hvor kan du være henne? Det må, altså, man må formode, at det er i nærheden af, hvor jeg er. Jeg synes bare ikke rigtigt, jeg har set noget lyse i nærheden her. Nej. Men vi ved, at der er en Dodo Rex et sted nu. Så er det sådan set bare med at finde frem til den, hvilket nok er nemmere sagt end gjort. Okay. Men jeg kigger på livet løs her for at se, om der er noget, der ser sådan lidt specielt ud. Even. Altså, det kan jo ikke være langt væk, vel? Altså, det bør ikke være langt væk, når den siger, at den er her. Så burde den jo være lige her i nærheden. Lad os gå over flyve over og se. Men... Okay, vi er altså ikke så... Kan I se det der? Prøv lige at se! Okay. Det vi gør, at vi følger de der. Man må næsten formode, at de indikerer, hvor den er henne. Okay. Og i den retning her. Jeg ved det ikke. Lige hurtigt se. Det er en Spinosaurus, der ravner rundt. Det er det ikke? Jo. Det er det nemlig. Men vi er enige om, at det der, det er en Dodo Rex måne simpelthen. Wow. Hvor er det bare cool. Jamen altså, jeg er jo fuldstændig blown away, hvordan udviklerne bliver ved med at forbløffe mig i det her spil. Men jeg tænker, at vi følger de der... det er den her retning herover af. Vi kan bare lige huske at holde øje. Okay. Men det er som om, at de skyder ned herover, ikke? Så lad os prøve at flyve herover og så kigge ned. Okay, vi kommer bestemt tættere på. Bestemt tættere på. Ja. Okay. Godt. Herover af.
Ja, det er helt tydeligt, at det er herovre af, at det sker. Sådan vælger jeg at tolke det i hvert fald. Jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skulle tolke det. Det ville være rart, hvis den nu lyste. Okay. Lad os se, det sker. Okay. Hernede af et sted. Godt så. Lad os prøve at se her. Der er en supply crate dernede, som ser fuldstændig anderledes ud, end den normalt plejer at gøre. Okay, vi kan prøve at flyve herhen. Det ser også ud som om, at jeg skal have et lille hvil. Ja, ikke mig, men min fugl skal have. Så kan vi eventuelt lige tage et kig på den her supply crate og se. Fordi den ser meget anderledes ud end normalt. Hvad er det der? Det er en kæmpe tand. Cool. Og noget hide og noget narkotik kan jeg da godt bruge. Lidt ekstra fiber måske. Noget fatch. Har jeg flint på mig? Jeg har flint, men lidt ekstra flint. Kan jeg have det hele på mig? Ej, okay, det kunne jeg så ikke. Det gav lidt bagslag det der. Så må vi lige smide halvdelen af stenene. Så smider vi det her dårlige kød. Fint. Så kan vi nok komme afsted igen. Godt, og Piper burde være klar til at lede efter den her Dodorex. Ja, lad os prøve at se. Nej, månen er ved at være væk. Eller også, den er vist bare nogle skyer set ud til. Jeg kan overhovedet intet se her. Fordi der er nogle skyer eller et eller andet. Men jeg prøver altså at forfølge det her, og så se om det giver pote. Lige nu kan jeg ingenting se, så I kan nok heller ikke se så meget. Men jeg prøver altså at følge de her, og se om der er et eller andet mønster i det. Det lykkedes mig altså desværre ikke at finde frem til den der Dodorex. Det er lidt ked af. Jeg prøvede at følge de der streger. I kan se, månen er ikke helt gået ned endnu. Men udenbart så tror jeg ikke, det er dem, man skal følge. Jeg tror bare, at de kommer sådan direkte ud fra Dodomånen. Men hvor jeg så skal finde Dodorexen hen, det ved jeg altså ikke. Hvis I har nogle gode bud på, hvor man kan finde Dodorexen derude, så vil jeg altså meget gerne have dem ned. Så vil jeg meget gerne skrive jeres bud ned i kommentarerne, fordi jeg ved virkelig ikke, hvor at jeg kan finde den henne andet end bare flyve rundt og håbe på, at jeg finder det rigtige gravsted, hvor den måske står. Ja. Sådan er det jo. Men i hvert fald, under alle omstændigheder, så er det da et rigtig, rigtig cool Halloween-event, og jeg skal da helt klart udforske noget mere. Men nu skal vi altså lige se, om vi kan farve Roxy en lille smule mere her. Lad os prøve at se. Gør vi sådan der? Ja. Så skal vi gøre sådan her. Zoom lidt ud. Mm-hmm. Okay, the Dodorex is no more. Der fandt vi ud af, at nu den er altså væk. Okay. Se, det var det samme event, der var. Det var det samme, der kom frem, da den kom. Der kom der bare noget fed Halloween-musik. Så vi får se, hvad det hele bringer. Under alle omstændigheder, så er jeg rimelig game på det her Halloween-noget. Det er meget, meget cool, synes jeg. Så ja, det skal nok blive godt. Farver vi lige lidt heroppe og se, hvordan det går. Prøv at se, hvordan ser det ud? Lad os prøve at se. Ikke dårligt. Nej. Lige lidt mere krigsmaling her måske. Heroppe. Der er en anden. Ja, bare lige heroppe i toppen, tænker jeg. Der kan vi lige prøve at dreje hende en gang. Lad os prøve at se. Måske lidt her også. Bare sådan lidt heroppe i hovedet, tænker jeg. Ja. Der er måske lige en... Ja, det kan godt være, at vi lige skal træne lidt mere på det her. Okay, det ser jeg. Det er ikke så godt. Erase paint. Nej, jeg fjernede det hele. Jeg tror, jeg fjernede det hele. Lad os lige prøve at se. Close. Jeg vil ikke save. Nej, jeg fjernede det hele. Ej, hvor er det åndssvagt, det her system. Load. Så nu tager den sidste red der. Select. Needed. Missing resource. Red coloring. Jamen, jeg kan da bare smide noget mere. Har jeg ikke noget mere? Så kan det hele også bare være lige meget. Jeg farver den til næste gang. Åh, ja. Men vi skal jo have givet den her et navn, og jeg har sådan set valgt et navn. Der var nogen, der foreslog Spyro, hvilket er et af mine favoritspil til PlayStation. I hvert fald, da jeg var mindre. Så jeg tænkte mig at kalde den Spyro Spidsryg. Vi skal bare have noget med spids. Det bliver Spidsryg. Spyro Spidsryg.
Det er godt nok, og min plan, det var sådan set måske at lave den Spyro-farvet. Det kan jeg eventuelt gå og lege lidt med til næste gang. I kan altid skrive, hvad I synes om den idé at gøre den Spyro-farvet. Det er sådan en lille og lidt gul og sådan. Ja, ja, det skal nok blive godt. Men altså, jeg kunne godt bruge jeres hjælp til lige at fortælle, hvad I synes om at farve de her dinoer. Og så også, om I har nogle idéer til, hvordan man finder den der Dodorex der. Andet end bare at flyve rundt på må og få. Ja, det kunne jeg altså virkelig godt bruge jeres hjælp til dernede. Ellers så er I velkommen til lige at skrive, hvad I ellers synes om det her Halloween-event nede i kommentarerne. Og vi er nået til det tidspunkt, hvor at vi skal runde afsnittet af. Selvom jeg ikke fik tæmmet noget, og jeg ikke kan bede om nogen navne, så kan jeg i hvert fald bede om jeres hjælp derude. Det håber jeg meget på, at I vil være med til. Ellers, hvis I nød det her afsnit, så må I smide det et like. Kunne I ikke lide det, så smid det et dislike. Ellers, så håber jeg bare på, at vi ses næste gang. Hej hej.